Som studerende er det utrolig vigtigt at kunne holde fokus, når man skal læse. Jeg kan lige nå at læse et par timer. Ja, det er super. Nice. Gider man jo også bare snart skulle til at komme i gang. Kan ikke starte på du lige selv. Starter helt. Ej, hold op. Ej. Så kan jeg selvfølgelig ikke nå at læse mere.